Flere synes måske, det kan være svært at pakke de her 10 trin, hvis man skal på ferie, og især hvis man kun må have håndbagage med. Jeg vil lige vise jer her vores check-in-bag, som er beregnet til at tage med op i flyveren, hvis man kun skal have håndbagage med, og at man faktisk let kan have de 10 trin i sådan en her. Jeg vil starte med at tage en trin 1 oliebaseret rens med. Så vil jeg tage denne her fra Skin 1004, trin 2 vandbaseret rens. Så vil jeg selvfølgelig tage noget eksfoliering. Det kunne være dem her fra Neogen. Så vil jeg tage noget toner, Essence Toner fra Pyongyang Yul. Så er der noget essens her fra Yomiso. Så er der en lille serum fra Anua. Så har jeg selvfølgelig en sheetmaske med, denne her med aloe. En lille øjencreme fra Pyongyang Yul. En lille creme her, også fra Anua. Så er der også denne her solcreme fra Skin 1004. Og som I kan se, så kan det hele altså sagtens være i den her. Jeg tror faktisk lige, jeg vil tage en lille shampoo med os. Denne her fra Aromatica. Så vil jeg lige vise jer, at den også kan lukkes. Sådan her. Så her i, der har jeg altså alle mine 10 trin og plus en shampoo. Og der er i hvert fald til en uge i de her produkter, måske på nær solcremen. Så det kan altså godt lade sig gøre at pakke til alle 10 trin plus lidt mere i de her check-in bags, som man må have med op i håndbagage. Alle de her fine rejsestørrelser kan I jo finde inde på hjemmesiden. Vi har lavet en kategori, der hedder rejsestørrelser. Og så er der jo også mange af de her små fine størrelser inde på Pointshoppen.